excellencer, ærede minister og samarbejdspartnere, kære gæster og kolleger, fantastiske studerende, mine damer og herrer. Det er mig en stor fornøjelse sammen med Polyteknisk Forening at byde jer alle sammen velkommen til DTU's årsfest 2019. Hvad får man, hvis man tager en forsker inden for bioinformatik, kombinerer med en læge inden for onkologi, tilsætter en molekylærbiolog og et stærkt samarbejde med det nationale genomcenter? Ja, man får en bedre, en billigere og en hurtigere klassifikation af brystkræft. Så kvinderne modtager den mest effektive og mest skånsomme behandling. Det er forskning, der gør en forskel. Forskningen giver værdi. Forskning, der kan redde liv. Og det skal vi have mere af. Meget, meget mere. Derfor har vi også skabt DTU Sundhedsteknologi, hvor vi har samlet mere end 350 dygtige kolleger til for at skabe et endnu stærkere teknologisk fundament til behandling af kræft, diabetes, høretab, ja, alle de sygdomme, som vi som patienter, pårørende eller samfund kan blive ramt af. DTU laver teknologi for mennesker. Vores universitet har lavet teknologi i 190 år med den samme mission at være til gavn for samfundet. Og lad mig slå fast, at på mange måder så har det aldrig gået bedre for DTU, end det gør nu. Vi producerer mere viden, uddanner flere ingeniører og laver mere samarbejde med erhvervslivet og offentlige institutioner end nogensinde før. Vores forskning er grundlaget for de ingeniører, der skal lede teknologiudviklingen i det næste halve århundrede. DTU laver teknologi til fremtiden. Vi skal skabe vores fremtid, ikke halse efter den. Og derfor har DTU også tilsluttet sig FN's 17 bæredygtighedsmål. Vi ønsker en fremtid med et klima i balance, bedre sundhed, renere vand, bæredygtige løsninger og gode, meningsfulde jobs og en mulighed for, at vi alle sammen kan udvikle os som mennesker hele livet igennem. Det er store udfordringer, og hvordan vi vælger at løse dem, er afgørende. Vi ved, at løsningerne kræver teknologi, kræver ingeniørkunst. Vi ved også, at vi ingeniører ikke kan gøre det alene. Og det skal vi heller ikke. Fremtiden, den er fælles, og den skaber vi gennem samarbejde. På DTU er vi med rette stolte af, at DTU også er erhvervslivets universitet. Det ser vi på mange måder. En af dem er det stadig voksende antal samarbejdsaftaler. Og sidste år der nåede vi hele 1460 projektaftaler med erhvervslivet. Vi kommercialiserer også flere og flere DTU-patenter, og antallet af startups fra DTU var i 2018 højere end nogensinde før. Hele 87 virksomheder blev det til, og de DTU-studerende skabte de 52 heraf. Innovationen blomstrer på DTU, hvilket også kan ses på DTU Skylab. Sidste år gik der mere end 100.000 personer ind ad døren. Og med flere aktiviteter, flere prototyper, hackathons og ikke mindst en tredobling af DTU Skylabs areal til næste år, så kommer vi til at se endnu mere innovation. Men vi hviler ikke på laurbærrene, og derfor har vi også dannet DTU Entrepreneurship. Her forsker vi i entreprenørskab og underviser de studerende i, hvad der virker og hvorfor. Med DTU Entrepreneurship vil vi sørge for, at alle DTU-studerende undervises i entreprenørskab. Det klare fokus på entreprenørskab, det deler vi med ministeren, og det sætter vi bestemt stor pris på. Men for DTU, ja, for alle universiteter, der er det vigtigt, at vores handlinger, vores retning og vores mål ikke skifter med ministeren. Husk, vi har altså haft 4 forskningsministre blot inden for den seneste valgperiode. Universiteter skal forske og uddanne, udvikle ny viden og formidle denne til de studerende og til samfundet. Det er et ansvar
for at satse på emner af vital betydning for samfundet, et ansvar for at satse på emner med en lang tidshorisont, og et ansvar for at satse på det ukendte. På DTU, der tager vi ansvar. For når det kommer til vores fælles fremtid, hvilke teknologier er der så brug for om 10 år eller om 50? Hvilke ingeniører skal vi uddanne? Hvad skal de kunne? Og er der nok af dem? Vi kan glæde os over, at DTU nu uddanner dobbelt så mange diplomingeniører og civilingeniører per år end for blot 10 år siden. Vi udvikler hele tiden vores uddannelser, laver nye. Det er uddannelser i kunstig intelligens og data, bæredygtig energidesign, datadesign og optimering, fiskeriteknologi, robotteknologi, avancerede materialer og sundhedsteknologi. Vi fornyer vores undervisning og aktiviteter, og vi indgår nye former for samarbejde for at løse nye udfordringer. Og her skal lyde en stor tak til jer her i salen. Det er det tætte samarbejde med erhvervslivet, organisationer og det offentlige, end det med andre universiteter og alliancer, som er med til at uddanne og danne vores ingeniører. I dette samarbejde er det internationale også vigtigt. De internationale studerende, ansatte og partnere beriger os fagligt og kulturelt. Og vi ville slet ikke være det succesrige universitet, vi er i dag, hvis det ikke var for den udvikling, som vi får ved at udfordres af og med de bedste her og ude i verden. Alle har brug for udfordringer og udvikling, og vi har brug for at uddanne os hele livet igennem. Derfor har vi også i det forløbende år oprettet DTU Learn for Life. Det er en samlet indgangsportal til DTU's efter- og deltidsuddannelse. Vi har sat os som mål at ændre fremtidens måde at uddanne på, simpelthen. DTU skal også være stedet, hvor man vender tilbage igen og igen, for at fylde ny viden på, og hvor folk med en anden uddannelsesmæssig baggrund kommer for at få et teknologisk grundlag for deres videre virke. På DTU Learn for Life kan man for eksempel tage den helt nye deltidsmaster i cybersecurity. Datalæk, hackerangreb og manipulering af valgkampagner har vist, at vi har brug for at beskytte os i cyberspace. DTU uddanner til at gøre en forskel. Trods de store ambitioner, så er vores nye tiltag dog intet i sig selv. Det handler om mennesker. De mennesker, som bidrager til DTU, på DTU og uden for DTU. På DTU handler det i høj grad om, at alle har taget ideen om eliteuniversitet til sig. Og hvad ligger der så egentlig heri? Jo, der ligger det, at når medarbejderne i receptionen, i stedet for blot at give en gæst en venlig besked, følger gæsten helt hen til det rigtige kontor. Det er også, når campusmedarbejderen begejstret fortæller om, hvordan en ekstra indsats på det automatiske styring har givet en besparelse på energiforbruget. Det er, når økonomimedarbejderen sætter ekstra tid af til at hjælpe forskeren med at gøre budgettet i ansøgningen endnu mere klart og tydeligt. Ja, det er de tusind store og små ting, hvor den enkelte medarbejder sætter en ære i ikke blot at gøre sit arbejde lige så godt som i går, men hvor man prøver at gøre det lidt bedre, selvom det jo egentlig går rigtig godt. Eliteuniversitetet er også, når forskeren prøver den 117. superhypotese og pludselig ser sin forskning i et nyt lys. Eliteuniversitetet er, når underviseren bruger ekstra tid på at give præcis feedback til sine studerende. Og eliteuniversitetet er, når vores studerende engagerer sig i de projekter, aktiviteter og foreninger, som er med til at gøre dem til verdensklasse ingeniører. Så, kære politikere, når I nu hører om de gode karakterer til DTU-studerende, så overvej lige en ekstra stund, hvad det faktisk betyder. Det betyder nemlig ikke nødvendigvis, at vi skal råbe karakterinflation. Måske betyder det bare, at DTU uddanner rigtig, rigtig gode ingeniører. Det mener vi, og resultaterne peger på, at vi faktisk har ret. På DTU, der får man 12-taller for rent faktisk at kunne noget. Så jo. Vi er kommet rigtig langt med eliteuniversitetet, men vi hviler ikke på laurbærrene. Vi udvikler os hver dag som universitet,
Studerende, forskere, undervisere, administrativt ansatte, samarbejdspartnere gør det hver dag bedre end i går. DTU skaber en bedre fremtid sammen med jer. Rigtig god årsfest.